Så slår jeg ind at bedrift med hver person, der går i parol. Det hus som selv det rive, når det går midt i skov med rive. Der er ikke sådan, der går i parol. Flere dele rustet op til musik. Er det god musik nu? Sprige! Mixeløg!
appelsinen noten, appeltjes, meisjes, blazen, maskersängen, spränger, rozen. Alla kunna rocken, appelsinen noten, drida Claudius Lottmagon, vandras vi från Ekesgrädgården.
dat je mooi. Vanzelf vergeten, het ziet me buiten door de rug en de mond. We hebben